Ja, som I kan se, så står der jo vinbussen lige her foran. Og fordi at jeg har købt dem, så fordi der var en dreng, der spurgte to gange, om jeg ville lave sådan en. Og så sagde jeg, det vil de tænke over. Ja, så købte jeg. Åh, hvor er det lækkert. Hvorfor lige tager den? Den her, der var her. Ja, det gør jeg. Hvad fuck er det i den her? Den her, det er enten... Pish. Nå, den har jeg fået før, den her. Ja, bare... Jeg bare tage en lys. Det er lige mig. Ja. Jeg ved ikke, hvad nogen af de ting er, men de smager nok helvede til. Okay. 3, 2, 1. Ej, for satan. Det smager faktisk heller ikke så godt, den her. Det er fordi, vi må ikke vise logoet frem, jo. Så vi bliver lige nede til at gemme. Så fuck jer. Yeah. Cool. Okay. Den har vi lige smagt. Så tag en to sammen. Haft det, Mac, igen. Ah, what? Shit. Oh, no. Det er me too. Sucks. Så fucking for baby wipes. Fucking går mok. Okay. Vær lige klar, så jeg går. Du tager et stykke kæser. 2 hours later. 3, 2, 2 1. 1. Trudy, Frudy! Oh, no, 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 no! Er det okay? A few moments later. Fuck dig bare. Peach. lime, tror jeg. Ja, er sådan en blanding af græs og lime, men så er det lige lidt mere græs, end det var lime. Så. Og så græs, det smager bare lort. Okay. Du. Det er så meget sur. Okay. Oh, fuck, det er ulækkert, det der. Åh, oh, min mave. Jeg ved ikke. Det var meningen. En... Nej, nej, nej. Ein, zwei, drei. Nej, genau. Åh, nu prøver jeg at fuga. Det smager tandpas. Jeg kan ikke engang kul. Det smager bare lidt tyk og mere. Så ved jeg, hvordan det smager, det. Hvad smagte den af? Du er så gammel. Ej, det er i munden endnu. Kan du smage? Ja. Okay, bare lige for at få smagen væk, det er fandme dejligt. Den ligger vi bare lige der, for den har vi alle. Ja. Okay. Du fik sgu lige en trutti frutti i din spade. Nå. Frutti. Super sokker. Super sokker. Okay, 3, 2, 1.
Ej, ja, nej! Jeg kan ikke smage det. Det smager kraftigt med sur sukker. Og det værste er ved det her, det ligger bare i munden hele tiden. Og det hjælper nærmest ikke at tage noget, der ikke andet. Det er pisse stærkt. Så lad være med at tage kul, det hjælper ikke. Jeg har fortrudt. Nej, fuck det er. Jeg tror ikke, han fik det på sin tur. Later. Går det? Ja. Åh, det er hulde varme, det der. Nu. Hvad laver du? Hvorfor gør du sådan? Og de smager af røv og jeg har ikke rigtig mere at sige om den anden, end du kan se alle flavorsne her bagpå. Ja. Så try these at home. Ikke for små børn. Ikke for små børn. Tak fordi du så med. Husk subscribe, like og del den med din mormor og morfar. Ses. Eau de Lacoste El Douze Douze, the Lacoste polo shirt in a fragrance collection.